Ja, vi skal prøve at se på en eksamensopgave fra 27. juni 2012, som handler om komplekse tal, hvor vi får givet to komplekse tal, z og w. Den ene er på rektangulær form, altså vi har en real del, og så plus en eller anden imaginær del. Og den anden er på polær form, hvor vi først har størrelsen af tallet, og så derefter har vi en eksponentiel del, eller en vinkeldel, der fortæller os, i hvilken retning tallet ligger i det komplekse tal, eller det komplekse plan. Og ideen er så, at vi skal tage det tal, der er på rektangulær form, og konvertere den til polær form, og det tal, der er på polær form, og konvertere den til rektangulær form. Og når vi har gjort det, så kan vi så begynde at finde afstand mellem de her to i det komplekse plan. Vi kan lige prøve at starte med at tegne de her to tal, hvor det er, de rent faktisk ligger. Hvis vi starter med z, så er den givet den her 2 gange kvadratrod 3, og så minus 2, og så den her imaginære enhed. I det følgende siger jeg lige, at 2 gange 3, det er sådan cirka 3. Det er lidt mere end det, det er måske 3,5. Det er ikke helt præcis, men det er nok til, at vi lige kan prøve at tegne den ind på figuren. Og så har vi trods alt lidt at tage udgangspunkt i. Det komplekse plan, det er givet ved den her størrelse, hvor vi har den reelle akse så nede ved x-aksen, og det imaginære plan her op ad y-aksen. Og så skal vi så afsætte det her punkt, der ligger 3,5 ud af den reelle akse, og minus 2 ud af y-aksen. Så 1, 2, 3. Og tilsvarende går vi så op ad 1, 2. Sådan der. Og så 3,5 herud. 1, 2, 3,5. Og så ligger vores punkt z hernede. Og den skal vi så have konverteret til den her polære form. Det vil sige, hvor vi skriver tallet som en afstand ned fra 0,0 og så ud til det sted, hvor punktet ligger herude. Det er den størrelse, vi kalder magnitude, eller størrelsen på tallet, eller r i det her tilfælde. Udover det, så skal vi have fundet en vinkel, så vi siger, hvilken retning er det, vi starter fra 0, og hvilken retning skal vi så gå i for at ende ud ved det her tal. Det er den størrelse, der hedder theta i det her tilfælde. Så lad os prøve at se på den opgave. Vi starter lige med at skrive den op, som vi kender den. Sådan der. Det var en måde at skrive z på. Den måde, vi gerne vil skrive den på, den skal så se ud på den her måde. Men vi har r, altså hvor langt vi skal ud. Og så skal vi have ganget med e opløftet i i, og så en eller anden vinkel theta. Det, som jeg har tegnet op her. Så er der sådan, når vi skal prøve at sammenligne de her to, eller når vi skal konvertere fra den her form ned til den her, så skal vi slippe af med eksponentialet på en eller anden måde. Og det kan vi bruge Eulers sætning til, hvor vi så får kommer af med eksponentialfunktionen og erstatter den med sinus og cosinus i stedet for. Hvor det så ser ud på den her måde. Og så er der egentlig to skridt, vi skal til for at finde en løsning. For det første skal vi have fundet ud af, hvad er længden her. Men det er en almindelig euklidisk afstand, så vi kan se på længden fra 0,0 ud til det her punkt. Og det vil så være givet ved kvadratroden, altså ja, først den reelle del i anden. Og så skal vi lægge den imaginære del i enden til. Sådan der. Det handler med at blive kvadratrod 16. Og så ender vi med en værdi på 4, som altså er længden fra det her punkt og så ud til z. Det var den første del. Næste del bliver så at finde ud af, hvad er det for en vinkel, der skal være her. Og der kan vi tage udgangspunkt i enten den imaginære del, altså der, hvor der står sinus, både i
eller hvor der står i på både den her ligning og så i ligningen herover, så ser det ud på følgende måde. Hvis vi tager det her som udgangspunkt, så har vi minus 2i, der så skal have samme værdi som r. Den havde vi fundet til 4. Og så gange med i og sinus til theta. Sådan der. Så kan vi se, at i står på begge sider, så den går ud med hinanden. Det her minus 2, eller vi kan lige tage det her 4 og flytte over på den anden side. Så ender vi med, at vi har minus en halv lige med sinus til theta. Og så skal vi så finde ud af, jamen, hvad er det for en sinusværdi, der giver den her størrelse. Hvis vi vil skrive det helt om, så kan vi også gøre det på følgende måde med sinus i minus første. Jeg hopper lige lidt baglæns, så ser vi, at vinklen skal være lige med sinus i minus første. Og så skal vi så have den her minus en halv. Godt. Og den her er lige til at proppe ind i Matematica. Så det vil vi prøve at gøre. Der er også en lidt lettere måde at finde de her to værdier på i Matematica. Den ene, den hedder for at finde størrelsen på tallet, der kan jeg bruge den kommando, der hedder norm, hvor vi så bare skriver tallet ind. Så 2 kvadratrod 3 minus 2i. Det skal være et stort i, ellers så kan Matematica ikke genkende det som et komplekst tal. Og så den anden del, det er arg for argumentet. Det er også det, man kalder den her vinkel, der står herop. 2 kvadratrod 3 minus 2i. Vi kan lige prøve at få det her ind i Matematica og se, hvordan det opfører sig. Sådan der. Så først, så definerer jeg en sætværdi, så jeg ikke kommer til at skrive den flere gange. Den kan vi lige se, om den ser ud til, den kommer fornuftigt ind. Og så kan vi så prøve at skrive norm, og så sætvalg. Den kommer ud til 4. Det passer meget fint overens med det, vi har fået. Og så mangler vi at bestemme det her argument, som er vinklen, som den så finder til minus pi sjettedel. Og det passer heller ikke helt skidt. Det er det, der svarer til 60 grader. Hvis vi prøver at tegne den ind her, så har vi, hvis vi starter her, og så kører hele vejen rundt, så har det en længde på 2 pi. Og så er spørgsmålet så, hvor langt er pi sjettedel rundt. Hvis vi kun kører herud, så har vi pi. Det vil sige, at vi skal altså en sjettedel herfra og herover til. Den kan vi dele op her, så har vi en halvdel, og så kan vi dele den op i 2, og så ender vi med at have minus pi sjettedel her, og så er der tre lige store stykker her. Så vores punkt, det vi leder efter, det ligger her. Og det stemmer egentlig også ret pænt overens med den tegning, der blev lavet først. Godt. Det var den ene del. Så skal vi egentlig prøve at lave præcis det samme med det andet tal, omega. Nu skal jeg lige huske, hvordan var det sådan. Det var 2 gange i 2 pi tredjedel. Så w er lige med 2 i 2 pi, og så delt med 3. Og så skal vi så finde ud af, hvad er realdelen. Altså vi skal skrive på den her måde med a plus og så i gange b. Den her gang løser vi opgaven i Matematica ved hjælp af to kommandoer. Den ene hedder RE. Det giver den reelle del af et tal. Så kan vi skrive det komplekse tal op her. Og tilsvarende så findes der en kommando, der giver den imaginære del af et tal. Som ser sådan her ud. Så vi kører egentlig bare på den her 2. i 2 pi det var
3. Jeg kører lige det hele på en gang. Det vi så får ud, det er, at den reelle del er på minus 1, og den imaginære del er på kvadrat over 3. Det kan vi lige prøve at plotte ind i et koordinatsystem. Så minus 1 plus kvadrat over 3 gange i. Det var sådan, vi havde. Den reelle del stod først, det var minus 1. Imaginære del stod til sidst, det var kvadrat over 3. Og godt. Så havde vi stadigvæk den reelle del herude af. Og den imaginære del heroppe. Så går vi minus 1 ud. Det var til den her sted. Og så skal vi kvadrat over 3 op. Det er ikke helt 2, men det er også mere end 1, så den ligger vel cirka her omkring. Og den anden størrelse, det var sådan 1, 2, 3 og så lidt mere. Og så sæt, den havde vi til ikke hernede. Den sidste del af opgaven, det er så at bestemme længden af den her streg, altså afstanden mellem W og Z. Og den kan vi gøre på forskellige vis. Men nu da vi har det hele over i den her rektangulære form med A plus IB, så kan vi egentlig beregne forskellen direkte, fordi Z, den havde vi givet før. Det var den der 2 kvadrat rød af 3 minus 2i. Og når vi så skal prøve at se på afstanden mellem de to, så er det et spørgsmål om, at vi siger Z minus W, og så egentlig bare regner, som vi er vant til. Så 2 kvadrat rød af 3 minus 2i, så minus de værdier, vi kender for W. Så den her minus 1, minus 1, det bliver til plus 1. Og så skal vi tage den her størrelse med. Minus kvadratrod 3. Og det kan vi så samle. Så alt, hvad der er reelt, det vil sige de her to led, samler vi først til 2 kvadratrod 3 plus 1 plus og så i. Og så har vi minus 2i minus kvadratrod 3. Og når vi så skal finde størrelsen af det her tal, så tager vi den her i anden. Og dertil lægger vi den her i anden, og så tager vi kvadratroden til sidst. Det kan vi også gøre direkte i Mathematica. Så egentlig bare skrive norm. Det giver størrelsen af et komplekst tal, og så skulle så gerne minde om det udtryk, vi har lavet hernede. Vi har noget med 1 plus 2 gange kvadratrod 3. Det stemmer fint nok med den her del. Og vi har noget med 2 og kvadratrod 3. Jeg har lavet en fejl her. Jeg skal lige have slettet den her del med i. Og så stemmer den overens. Og hvis vi skal have en afstand, vi kan forholde os til, så kan vi lige prøve at regne ud i en numerisk værdi, og så får vi en værdi på 5,8186, som der står hernede.